den. Og så begynder at køre. Der er ikke særlig god lys. Bare giv den gas. Giv gas. Ja. Det var ikke mere diesel på. Jeg sagde også, giv gas. Så bare få den gas. Ja, så kommer den så. Bare bak. Ja, skat. Sådan der. Så kan vi over i lyset også. Bare parker der. Det kan være, at jeg knækker ved at køre galt. Utrolig bil.